Hej YouTube og velkommen til en video. Jeg vil bare lige vise jer hvordan det kommer til at se ud hvis I adder for eksempel Gmod 1 på ens plot. Så kommer det til at ske, han smadrer ens plot. Og det så bedre ud før sådan helt masse. Men han har ødelagt hele mit plot. Han har taget mit quad der, det koster 1 billion vist for 64 stykker mener. Og så har han ødelagt hele mit plot. Så det er ret irriterende. Så det jeg bliver nødt til nu, og det gør det her. Nej. Tak for lort, Gmod. Sådan her ser mit plot ud nu. Ingenting. Og det. Så jeg må bygge noget senere hen. Hvis der er folk gerne vil se noget. Jeg kan jo lige gå. Jeg har heller ikke mange penge. Fordi han også har nakket en ting af det. Og jeg har en rimelig god ting. Men det må han vel også taget. Men jeg har nogle bedre pickaxes end jeg har nu. Og det, så det er altså ret irriterende at han har gjort det. Han har simpelthen bare ødelagt hele mit plot. Og jeg ved ikke hvorfor. Derfor skal jeg aldrig adde folks plot, hvis det er det. Og især ikke Gmod, fordi han ødelægger bare ens plot. Så det var bare lige det at jeg vil sige. Så ja. Så vi ses vel en gang igen. Når det kommer dertil. Nå. Vi ses YouTube.